Hey Mathis, Hvad så? så du den der video, jeg sendte til dig i går? Ja, det var ret god, hvor har du lært det? På min efterskole, men hvad skal du egentlig lave i weekenden, tænker jeg lidt? Jeg tror faktisk, jeg skal i byen med nogle af mine venner. Nej, det hørte jeg godt noget om. Hvem er det, du skal derind med? Dem fra klassen. Hvad skal du så nu ikke skal med? Jeg skal bare arbejde hele weekenden. Seriøst? Kan du ikke få vagt en billede? Jo, men nej, det kan jeg egentlig ikke. Det er også forståeligt. Ja, yeah. Har du lavet aflevering til i morgen? Ja, eller jeg er i hvert fald næsten færdig. Det er meget godt. Ja, hvad med dig? Er du snart færdig også? Ja, eller jeg er ikke rigtig begyndt nu. Er det svært? Hvad hedder det? Nej, det er fint nok, fordi jeg synes, den tager sådan 2 timer, hvis du bare sådan gør det hurtigt. Det er da ikke helt dårligt. Nej, men man kan slet ikke nå at blive færdig, før der sådan kommer en ny. Jeg synes, vi får en ny. Det er ikke løgn, der er alt for mange her på det sidste. Men ja. Forresten, jeg har faktisk fri kl. 24 her på lørdag. Og så tænkte jeg, om jeg måske kunne komme hjem til dig efter. Det kunne du godt. Jeg skal i hvert fald ikke noget, jeg er også hjemme. Skal vi ikke det? Altså, vi kan jo bare lave noget til biografen, måske, skal vi ikke det? Nå jo, den der nye film, Fasandræberen, den er også lige kommet i biografen, så det kan være, at vi skulle tænke se den, hvis du har lyst. Har du ikke også set etteren? Jo, den der kan finde i buret. Mm. Ja, skal vi så ikke bare mødes derinde? Jo, det lyder som en god idé. Ellers kan du eventuelt bare mødes mig efter arbejde. Det ligger jo lige på din vej, så kan vi jo bare følges resten af vejen. Ja, det er også rigtigt. Det er også lidt hyggeligere, og det er også så tæt på alligevel. Ja, det er også det. Men super, der er bare et problem. Min løn er ikke gået ind fra sidste måned, så jeg tænkte, om du kunne lægge ud for mig, fordi så kunne jeg bare lige MobilePay dig, når jeg får løn. Ja, men det kan vi godt finde ud af. Jeg har nemlig også lige fået løn. Hvor meget har du fået? Det kan vi snilt finde ud af. Jeg har også lige fået 5.000 i løn. Wow, ikke dårligt. Så må du også have haft en okay hård måned med hensyn til arbejde. Men skal vi så ikke aftale det? Det ringer også om 2 minutter, så jeg sætter mig lige over på min plads nu. God time. Ja, men det var også rimelig hårdt. Ja, Ja. ses, god time. Vi ses.